Det er julerevy. Der vil grine og græde og skrege. Kursen den er sat af vej. Nu er der julerevy. Vi siger julerevy. Nu er der julerevy. Det har faldet sved og tårer. Og I graver hårdt på lår. Nu er der julerevy. Vi siger julerevy. Nu er der Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra formand Sascha og forkvinde Lærke om, at der endnu engang skulle laves julerevy for alle biologer. Men i år skulle det være den mest bizarre julerevy, siden Frank Jensen begyndte at dissekere dyr med sine negle. Også Signe Fejl skulle være med i revy igen. Hun vandrede den lange vej fra Stakland til Unisøen sammen med sin mand, Hans Fejl. Og mens de var der, kom tiden, da Signe Fejl skulle føde. Hun fødte sin søn, den første fødte. Men der var ikke plads til dem på humaniora, i medicinerhuset eller nogen som helst andre steder. Så hun svøbte ham i en hest som den døde kvinde, der legede Star Wars. Ups, det var lidt bizarrt. Hun svøbte ham i en skjorte og lagde ham på sofaen i det herlige biologiens hus. I det samme hus var der biologer, som sad på læsesalene og i grupperummene og vogtede over deres GD og bacon. Der stod propelpadder og bæltehermeliner frem for dem i strålende herlighed, og de blev grebet af stor frygt. De blev grebet af stor frygt, men så sagde Pelle propelpadden over dem alle. Pelle han sagde, frygt ikke,
Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for alle biologer. I dag er der født jer en frelser i vandrehallen. Han er yberbiologen, deres fejl. Her er tegnet i form. Den var mægtig sjov. Lidt for bizarret igen. Sorry. Her er tegnet i form. I skal finde et barn, der er svøbt i en skjorte og ligger på den gennemknaldede sofa. Den gennemhullede sofa. Og med et var der sammen med Pelle en himmelsk herreskare af flyvende bæltehermeliner, der lovpriste revyen og sang. Ære være revyen i det højeste op på jorden. Fred til de studerende, vi bruger pælpæren, Pelles velbehag. Og da bæltehermelinerne havde forladt dem og var vendt tilbage til dyrerummet, sagde biologerne til hinanden. Lad os da gå ned i den der vandrehal og se, hvad der sker. Vi kan altid tage et slag bordfodbold. De skyndte sig derned og fandt hans og sine fejl sammen med deres fejl. Da de havde set det, fortalte de, hvad der blev sagt til dem om dette barn, og alle, der hørte det, undrede sig over, hvad biologerne fortalte dem. Men sine fejl, hun fattede ikke rigtig noget. Hvad? Her er vi i det højeste op på jorden. Fred til de studerende med propelpæren Pelles velbehag. Amen. Amen. Velkommen alle I sexede mennesker. Er I klar til en omgang? Lykkepulet. Spillet, hvor julet bestemmer, hvem man tager med hjem under dynen i aften. Jeg er Burbænke, og med mig har jeg den lækre Signe Fejl. Og Signe, vil du ikke være en lille sukkerrumpe og præsentere vores fantastiske præmier i aften? Det kan du tro, Bur, fordi i dag der har bare nogle rigtig spændende præmier. Fordi den første er sådan en rigtig god præmie, som er biologen. Og så har vi sådan en lidt dårligere præmie, eller sådan en, som vi kalder Bob-Bob-præmien, fordi Bob-Bob, det er den sure kantinedame. Dårlig præmie, siger man bare. Og så er der overraskelsen. Tilbage til dig, Bur. Ja, tak for det, sideskat. Men lad os komme i gang med aftens første omgang, så lad os sige velkommen til vores første gæst, Viola Rørbjerg. Gå, giv en lille hånd alle sammen, ja, fantastisk. Søde Viola, har du glædet dig til i aften? Jeg har glædet mig helt vildt, og så en lille smule nervøs for, hvem jeg skal med igen. Ja, men der kan jo også ske alt muligt i aften. Så hvis du nu stiller dig hen til Signe, så spiller I julet. Digge, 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 digge. Hvor mange digge var det? 10 anden. 10 anden. 12. Digge, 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 digge. Bum! Ej, lad os se, hvor der gemmer sig. Så var det bare sådan en lukker. Det var en spændende præmie, men jeg er sikker på, at I nok skal få det sjovt. Lad os gå videre, og lad os sige hej til næste deltager, og det er hele biologis helt egen Mili! Sexede stykke mandfolk. Føler du dig heldig i aften? Om jeg føler mig heldig. Jeg tror bare, jeg skal have den der biolog med hjem. Så skal vi bare lade mig være stille, ja. Ja, nu må vi se, hvor heldig du kan være. Hej igen, hvis du, hvis du går hen og giver Signe en spinner, så lad os se, hvad der sker. Bum, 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 bum. Var det ikke bum? Bur? Digge, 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 digge. Digge, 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 digge. Man bliver helt rundt forvirret af det her. Digge. Åh! Aftensmenu! Stenet fisk og hvide sov! Nej! Det var det knap så heldigt, men
jo håbe, hun er mere venlig, når hun først får sluppet frikadellerne fri. Men det er ved at være sidste omgang, så lad os sige god dag til vores sidste deltager, Agnete Skævbider. God aften, Agnete. Lad os lige give hende et hånd. Ja, Agnete, jeg ved godt, der kun er én præmie tilbage, men jeg synes alligevel ikke, du skal snydes for en tur med Signe. Så hvis du giver hende en ordentlig omgang. Digge, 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 digge. Dig. Nej, se dog her. Der er jo nogen af os, der kan have held i sprækken, modsat visse andre. Det var alt, hvad vi havde for i aften. Vi siger tak for denne gang. Lykkepuddet. Følg med i næste uge, med hvor vi har tre nye fine præmier. Peter Talberg, en jurist, og nemlig, det er noget med vafler. Og jeg er sexy. Nej, hvor er det. Nu er de tilbage. De har gjort det igen, og denne gang har de overgået sig selv. Det man troede ikke, det var muligt, men det var det. Giv den op for D-D-Jigs! Yeah.
Hold nu kæft, hvor er det godt at være i fredagsbar igen. Jeg har altså lige nogle ting, jeg skal have ledet mit hoved for. Her den anden dag, der var jeg med i det her quizprogram. Jeg ved ikke, om du kender det. Lykkepulet. Jeg troede, jeg skulle have den her lækre biolog med hjem. Men så var der et eller andet galt med sine, og så fik jeg bare en eller anden klam kantinedame i stedet for. Og jeg siger, ting hun gjorde ved mig. Hold lige den samme igen. Sover du? Hallo? Hallo? Tag nu lige at vågne op. Sover du? Hvad? Jeg sidder og snakker, du har spildt din øl ud af dig selv også. Hvad snakker du? Nej! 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 Thank you.
Og når I så har fundet determinanten, og har bragt hele matrisen på reduceret echelonform, er det vigtigt, at I husker, at når I har med større matriser at gøre, så skal I huske øvelse, øvelse, og er der øvelse? Hallo? Der er et spark om 14, ikke? Ja, men så skal jeg også videre. Ja, det tror jeg også. Også i huset, hvor der bare, der bare, der bare klokken 14.
om til vores helt nye konceptprogram, Tourettes Faktor. Sømanden ved, at søde pjerter shit! Banker i hver en havn, så snart han er der. For når en sailor, jo! Nej! Når en sailor går i land, så ved man aldrig, hvad der kan ske. Kampen og slagtisme! Langs med hele kajen vinker glade piger og siger Lord Pesro! Scooby-doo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 
Okay, den her sang kan gå ud til alle vores fans derude. Håber du er der. Hvad du gerne vil have, og nu vil vi høre dig.
mere bacon. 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 Fodboldbanen om 5 minutter, og så er du klar til kamp, okay? Okay, chef! Ja, det er godt, Peter, det tøs, dreng.